Og siden lukkede Nokia sin danske udviklingsafdeling og fyrede tæt på 1.000 medarbejdere i København. Men fem af de fyrede fik lov til at beholde deres skrivebord og deres computere, selvom de altså netop havde fået en fyreseddel. Det viser sig nu måske at være starten på en lille dansk erhvervssucces. Mange, der bliver fyret, føler, at tiden går i stå. For Christiano og fire af de andre næsten 1.000 medarbejdere, der blev fyret fra Nokia i København for 2 år siden, var det lige omvendt. De fik et tilbud, der var for spændende at sige nej til. De sidder stadig her i Nokias gamle bygning. De fik lov til at beholde møbler, computer og udstyr, og så kunne de gå i gang med de projekter, de helst ville, på egen regning og risiko. Jeg synes, det er ekstremt flot. Altså, jeg har endnu ikke hørt nogen, som behandler deres medarbejdere bedre, end Nokia har gjort. Bare det at have et lokale, man kan sætte sig ind i og starte med en computer, det var en stor hjælp. I forhold til, at vi havde stået nede på gaden for at skulle finde ud af, om vi skulle låne en garage et eller andet sted. Produktet, der er meget tæt på at være klar til salg, hedder Leica. Det er et ur for sportsfolk, der har vagt opsigt i hele verden. Today we had 65,000 people looking at our Facebook page. Ved hjælp af GPS kan man følge sig selv på et kort på armbåndsuret, og man kan holde styr på sine træningsresultater. Økonomien har været, og er stadig en gigantisk udfordring. Lige nu er Leica ude på den amerikanske internetside Kickstarter, hvor alle kan støtte nye projekter med store og små beløb. På 10 dage er der kommet 1 million kroner ind, der skal gå til at få uret godkendt til det amerikanske marked. We are now under a bit of pressure. We press F5 every 5 minutes to understand whether we are going up or not or down. Privat for de fem var der i de første måneder aftrædelsesgodtgørelse fra Nokia. Derefter var der penge fra investorer. Nu er der ingen penge til løn, men masser af arbejde, indtil uret begynder at sælge til sommer. Der er ikke så meget fritid ved siden af. Altså. Og til mindre løn? Og til en mindre løn. Der er ikke så meget løn i det. Må jeg spørge, hvornår har du sidst fået løn? As a startup, we are not making money now, but we are living out our dream, and we have potentials to make an impact on the market. Men selvom pengene og lokalerne ikke er store, så er der ingen af de fem, der fortryder, at de ikke gjorde som de fleste af de andre fyrede fra Nokia, der søgte nye job i ind- og udland. De fem får ofte meget rosende kommentarer fra deres gamle kolleger. Feedbacken er meget på, vi synes, det er sejt, de har gjort det her. Hvor vil du helst være i dag? Jeg synes bestemt, det her det giver mig meget mere, end hvad jeg havde tidligere. Det er væsentligt mere udfordrende, det er væsentligt mere spændende. Hvis du kigger tilbage, er du så i dag glad for, at du blev fyret for 2 år siden? Jamen det er jeg er glad for, at vi har fået chancen for at starte det her op. Alle fem er vilde med sport. Som triathlon-atlet ser Christiano frem til, at den kommende model bliver 100% vandtæt. Og så er der en anden drøm, der handler om Nokias gamle navn, der stadig hænger på facaden. Is that your dream, that the Nokia sign will change to Leica in a few years? That definitely will be something great to achieve, and we don't see anything wrong with that. De fem, som vi mødte her i indslaget, de står nu over for en ny udfordring i marts, når Aalborg Universitet overtager hele den gamle Nokia-bygning. Så skal de nemlig finde et nyt sted at være. Det gør ikke noget.